siden januar været i Frankrig til konference. Her har de forhandlet med de øvrige sejrsherrer om den nye fredstraktat. Traktaten er på plads og offentliggjort. Ja, hej Katrine. Trods den dårlige vejrsituation her i London, så har jeg alligevel fundet to englænder, der er meget tilfredse med den nye traktat. Jeg står nu her med to englænder, og er I tilfredse med den nye traktat? Ja, meget tilfredse. Det kunne ikke være bedre. Men det var dog en dyr krig. Det var en meget dyr krig. Det var økonomisk overlegenhed. Puha, det kostede dyrt. Det gjorde den. Men vi står jo som sejrsherrer. Det gør vi meget stærkt. Og det var alt for os i dag. Mange tak fordi I så med.